Jeg hedder Kent Ingegaard Christensen, og jeg er her til VM i Paris som teamkaptajn for det danske wakeboardlandshold. Jeg har wakeboardet siden jeg var 5 år gammel, og wakeboarding har altid fyldt hele mit liv. Det tog for alvor fat i mig, da jeg som 13-årig blev optaget på det danske landshold. Det var Natasha, Nina, Lars, Andreas. En enorm stolthed og en enorm ære. Dansk wakeboarding var i stor udvikling der. Vi har i hvert fald ikke været rundt omkring og vise det danske flag frem. Pludselig så var der ikke længere råd til at have et dansk wakeboardlandshold. Men i mellemtiden har jeg startet Aarhus Watersports Complex, og vi vil nu i samarbejde med Dansk Vandski og Wakeboard Forbund prøve at løfte den her opgave med at få et wakeboardlandshold. Altså sådan en tur her til Frankrig er jo ikke kun wakeboarding. Det er også en kulturel oplevelse. Så det vi skal med den her tur, og det vi vil for fremtiden, er at skabe noget folk de kan se op til. Det er tirsdag, og vi er på vej til VM. Eller vi har egentlig været her i de sidste 3 dage, men det er nu, at kvalifikationerne er her. Og jeg har trænet de sidste 3 dage for at være klar til det. Så ja, nu det gælder i dag. Jeg er sådan lidt nervøs, men det er ikke så slemt igen. The stage is set. The riders are primed. Support crew on the shore. Our incredible riders are ready to rip. Here in Choisy-le-Roi, just south of Paris. 2024 IWWF Cable Wakeboard, Wakeskate and Seated World Championships. Så jeg er lige færdig med kvalifikationerne. Det gik egentlig godt. Det første run landede jeg det hele. Men det andet run, der faldt jeg på sådan en, på et eller andet. Jeg synes egentlig, det gik rigtig godt. Og nu glæder jeg mig bare til LGQ. Det er på torsdag. Så ja. I dag er det onsdag, og nu her der skal jeg jo stå først, og så skal Laurits og Lukas ud og stå her senere til qualifiers. Jeg har det faktisk meget fint lige nu. Jeg bliver nok lidt nervøs lige om lidt, inden jeg skal ud og stå den her klæder om. Men jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang.
Men mit første run, det var okay. Den blev sat sikkert ind, så det var det, jeg gerne ville have. Nummer 2 prøvede jeg at gå lidt større og lave lidt vildere ting. Det faldt jeg så på. Det betyder, at jeg blev nummer 3 i mit heat, og det er top 2, der går videre, så jeg skal til LTQ. Jeg skal ud og prøve lykken nu. Se om jeg kan komme videre direkte til konkurrencen, ellers så skal jeg også med i LTQ på fredag. I dag har jeg været i kvalifikationen, og den første runde gik rigtig godt. Jeg missede et lille railhit, og så har jeg også været i en anden runde, hvor det gik ikke så godt, hvor jeg missede et kickerhit og et andet railhit. Så det betyder, at jeg er røget ud af den her kvalifikation, og nu skal jeg så i LTQ på fredag. Nu er vi så taget videre af løbet af dagen, og nu skal vi til åbningsceremoni, hvor alle skal gå rundt med flag, og man skal op og høre nationalsangen for alle lande. Team Denmark with team captain Kenneth Enggaard. Det er torsdag, og det er den sidste dag med kvalifikationer, så begynder LTQ'erne. Jeg har min kvalifikation i dag, da jeg står open men. Jeg har lige været til træning derude, fordi at folk havde klaget over, at vi ikke havde stået i lang tid, da vi havde haft pause siden mandag. Så jeg fik min sidste træning her, der skulle vi op, og det føltes godt at ramme vandet igen. Jeg kunne godt mærke, at jeg også havde haft brug for den træning. Det var dejligt. Jeg fik fundet mine linjer og så videre, og det gjorde mig mere sikker på senere i dag. Jeg glæder mig til at komme ud og stå senere i dag i konkurrencen, og det bliver meget spændende derude. De unge har ikke stået på så stor en scene før, men jo før vi får dem til det, jo mere kan de få ud af det. Og min opgave er ligesom at sørge for, at de kommer helskindet igennem det. Sørge for at behandle deres nervøsitet og hvad de ellers skulle have af tanker og frustrationer og så videre med at være her. Så min opgave er som sagt at sørge for, at de kan være så klar som muligt. Ja, til at starte med, så gik jeg ud og faldt med det samme, da jeg var ret nervøs for det. Jeg faldt også i det andet genløb, men jeg er stadig frisk på i morgen og klar på min LTQ. Om 20 minutter cirka, der har jeg LTQ, hvor jeg skal stå 14, hvor jeg skal stå mod 5 andre for min kategori. Jeg har kun et gennemløb, og der er kun en, der går videre, så det bliver spændende at se, om jeg kan gå videre.
Jeg er lige blevet færdig med LCQ. Det gik ikke helt som planlagt, fordi jeg faldt. Jeg synes egentlig, det har været sjovt at være med i konkurrencen. Det var selvfølgelig ærgerligt, at jeg røg så tidligt ud, men sådan er det jo. I dag der er det fredag, og her lige om lidt, der skal vi også i Kaleparken, så vi skal stå LCQ alle sammen. Og det er vores last chance qualifying for at se, om vi kan komme videre til nogle af finalerne. Ugen her i Paris, den har været rigtig god, fordi at, det er fedt at være afsted sammen med et hold, så man ligesom kan tage afsted sammen og repræsentere Danmark i udlandet. Se alle de andre wakeboard, der er blevet inspireret en hel del. Som de andre har sagt, har det også været en super god uge med en masse nye ting at prøve, og det har været fedt at tage afsted og se en masse gode wakeboarder og være samlet som et hold. Hvor mig og Lukas er kommet i heat sammen, så det bliver også meget sjovt. Se hvem der er bedst af os to. Jeg er lige blevet færdig med mit LCQ-run, og jeg er faktisk rigtig godt tilfreds. Jeg kom desværre ikke videre, men de andre piger var også virkelig, virkelig gode, dem der var med. Men jeg er virkelig stolt af mit run. Er du nervøs? Ja, sådan da. Mig og Laurits, vi har lige været i LCQ, og det gik egentlig godt det første stykke tid, men jeg væltede på mit tredje hit, så jeg røg desværre ikke videre. Det gik også super godt for mig. Jeg fik landet hele min run ud over nogle få hits. Nu skal jeg så til kvartfinaler i aften, fordi at jeg kom videre. Jeg skal lige tage ned og stå nu. Open men, min LCQ. Det er dejligt derude. Solen skinner. Jeg har det virkelig varmt lige nu, så det bliver dejligt at blive kørt lidt ned derude. Jeg glæder mig til det. Det bliver fedt. The junior men is coming up now. We have quarter-final time. 3 riders going through out of these 4 heats of quarter-final. Toe side time we go. Out the gate from Laritis of Team Denmark. Backside 3 into the swoop. Fritz to front side 3. Just landing a little bit toe side heavy. Venner. Det var VM i Paris, Frankrig. Vi har ikke hævet nogen pokaler med hjem, men vi hiver en masse sjove stunder og en masse erfaring med hjem. Vi glæder os bare til, at vi i 2025 igen står med Dannebrog på og repræsenterer Danmark til EM og VM. Yeah, I can see the world from up here.
Danmark, Danmark, Danmark.